det bliver del 2 af jeg lægger makeup uden spejl. Undskyld, det er fordi jeg ikke kunne filme længere nemlig. Så lad os bare hurtigt komme i gang. Og jeg havde jo ikke med spejlvenner, og det havde jeg ikke lige for hente godt nok. Og det var lidt irriterende, at jeg ikke fik gjort det. Hvor var vi kom til? Nå jo. Det var, at men hvis I ikke har set del 1, så gå lige ind og se den. Jeg tog den her ude i de yderste. Ja. Så bare bygger den lidt ind af. Og nu kommer det. Jeg kigger for fysik. Ja, jeg ved for det. Det er sådan her, vi har det lidt bedre. Og så tager vi lige den hvide her også. Bare lige herinde i en del, helt den hvide der. Og så tager vi den brune her, som vi brugte kvisten. Bare lige tager lidt under øjet. Det er så mærkeligt. Det kommer til at se så godt ud. Og roligt, jeg ser mig ikke bare. Okay, så er vi færdige med øjenskyen. Og det ser helt sikkert det ud. Ja, det håber jeg synes. Jeg ikke synes. Nu lad os se lidt. Jeg har lidt forskellige vælge, men jeg har den her, den gider jeg ikke. Nej. Ja. Har det her, jeg har valgt. Ikke sådan helt læbestifter. Jeg kan også tage læbestifter. Så har vi den her creme læbestift. Helt chok. Og så den gik i stykker. Så skal jeg have den her. Og det er sådan en meget mørkrød en. Jeg kan ikke vise jer den. Nej. Hvad skal der i der? Og den tager vi så bare på læben. Det er så mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad det har sagt det mange gange, men det er det virkelig. Der er meget på kamera. Jeg skulle lige tage se mig i spejlet. Sådan der. Jeg føler mig så klam lige nu. Så prøver vi lige at gå ned i spejlet. Jeg tager lige her. Så jeg lige vise jer. Undskyld. Suge. Går vi herned. Så kigger vi. Jeg kan ikke vende kameraet. Men Sine tænder.
Lige. Se, hvor grim jeg er. Prøv lige se, hvor grim. Jeg kan ikke få det væk. Men tak fordi I så med i den her video. Like og subscribe.